Velkommen til morgensang. Februar. Den 5. februar. Sidste vintermåned. Og prøv lige at se, hvor smukt det er herude. Peter, prøv lige at filme ud en gang. Nu er vi gået ud i den smukke grønnegård, vi har her med det flot beplantede træ. Det er der en grund til. Vi vender tilbage til på mandag, for det er jo særligt, og vi glæder os sindssygt meget til at se jer. Det vil jeg bare lige sige. Men vi snakkede sidste gang om, at det her med frost og is og sne. Og jeg sagde, måske hvis det bliver ved med at fryse, så kan vi komme ud og skøjte. Jeg vil lige sige, I skal ikke gå ud og skøjte på søerne, før at politiet siger, at det er ok. Altså, den skal være tyk nok isen, ikke? Men når den er, så er det en fantastisk oplevelse. Så grunden til, at vi lige gik herud, det er, at sne er ikke bare sne. Sne siger forskelligt. Sne har en lyd. Og vi vil godt vise jer, hvad lyden er, når det er frost. Så har jeg min store størrelse 45 her, Peter, så lytter vi lige. Som det helt tydeligt fremgik, så har sne en meget knitrende lyd. Den er simpelthen helt sprød i det, når det er frostsne. Det er ligesom, hvis det er meget tøs sne, så er det sådan sharpet og tungt blub. Men her, prøv lige en gang til. Man kan høre det. Den er sådan helt sprød, ikke? I det her dejlige vejr, ikke? Så det kan I prøve at gå ud og gøre. Jeg sagde, prøv at gå ud og se, om I kan høre sne på forskellige vis. I ved jo også godt, hvis det er tøsne, kan I lave snemænd. Når det er frostsne som nu, så skal man faktisk finde sin ski frem, eller kælken frem, så det er rigtig godt at glide på. Nå, nu skal vi nok om det. Nu skal vi ind og have en sang, for Maja venter faktisk på os derinde. Og det er jo en god klassiker, Peter, vi skal have i dag. Det er det. Jeg husker, Det er altid godt, der bliver varmet lidt op ved klaveret. Og se, en gang Maja sidder herovre og er klar til klaver. Hej Maja. Hej Hans. Er du klar med en super sang til os? Det er jeg i hvert fald. Nej, det er godt. Det er en af mine yndlingssange. Ja. Buster. Præcis. Det er så trygt og godt. Er I klar? Stille, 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 nu står solen op. Nattens trolde er forsvundet. Den sidste fløj bort i en kaffekop og bliver nok aldrig fundet. Det hyler og tuder i det fjerne nu. Verden drøner hastigt videre, men klovnene danser og folket griner, og fuglene de kvæler og puster, og puster, og puster, kigger på stjernerne og drømmer sig langt ud i det blå. Stille, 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 nu står solen op. Der er varmt under dynen. Han strækker sin søvn i et dogne krop og gnider sig på trynet. Buster kan noget andre ikke kan. Han har nemlig lært at trylle. En dag bliver han sikkert en stor og mægtig mand, som hele verden vil hylde. Og Buster, og Buster, og Buster kigger på stjernerne og drømmer sig langt ud i det blå. Som sprunget ud af et eventyr, rider han afsted på et fabeldyr og drømmer sig langt ud i det blå. Og så er det her, vi plejer bare alle sammen at tænde for mikrofonerne på Teams og synge rigtig højt. Buster.
Tak, Maja. Den er smuk. Og jeg er sikker på, at I har sunget med derude. Er det ikke rigtigt? Det tænker jeg, I har. For vi kender den jo. Den har vi jo sunget mange gange her til vores morgensang. Der var noget ned her. Det var bare lidt klokkespil, så noget. Klokkespil, ja. Det vi lige snakkede om før, det var, at I kommer jo alle sammen tilbage her på mandag. Ikke alle sammen. Dog skal jeg lige huske at sige, men fra 0. til 4. årgang kommer tilbage på mandag. Og det glæder vi os til sindssygt meget. Er det ikke rigtigt, Peter? Meget. Ja. Og har jo trist, som vi også har snakket om Prøv en gang. lige film lige, bare lige derude en gang, Peter. Ja. Vi kan godt se igen, altså hver gang vi filmer herude, det er jo helt tomt, ikke? Ingen børn. Der er ingen børn simpelthen. Vi har kun Sif, der sidder derovre og læser. Det er vi glade for. Så det bliver altså skønt, at I kommer. Det skal I bare vide. Vi glæder os til, at I alle sammen kommer. Både elever og personale og forældre kommer jo ikke helt ind på skolen. I må jo blive udenfor. Det er jo en af de nye retningslinjer, som der også er, så det håber vi også, I er med på. Det bliver sådan, at vi skriver lidt ud om det, men I kommer til at være sammen med et hold. En klasse er I sammen med. Og så vil der være en masse gode voksne til at hjælpe jer, jeres lærer. Og der kommer også lidt skolepædagoger og lidt vikarer, sådan så vi er rigtig mange voksne herover til at tage os godt af jer. Og så håber vi bare, at det bliver ved med at være et rigtig fint vejr, så vi kan komme udenfor, så tag godt med tøj med, husk det, og så skal det nok komme til at fungere rigtig godt. Yeah. Og vi har gjort klar, Hans. Ja. Der bliver gjort ekstra rent. Vi har, det har vi jo. Vi har tændt for varmen. Så er der allerede varme. Men der er en ting, der er en opgave, den der med, der er et eller andet, der er lidt underligt, når man kommer tilbage i februar. De måske skal pille ned. Kan du huske, hvad det er? Ja, det kan jeg huske. Jamen, herinde har vi pillet ned, men ude i klasserne har vi faktisk ikke gjort det. Det er rigtigt, altså, det er jo fordi, vi elsker jul, ikke Peter? Jo. Så tænker Og vi ikke julen var meget lige for at til pille påske. ned. Og vi har gået rundt på gangene her, så vi tænker, det er skønt at se en julestjerne og et lille hjerte, ikke? Men nu kan det godt være, at det er på tide, den skal ned. Vi har bare ikke ville tage det væk, for det kunne jo være, at nogle af jer gerne ville gemme det til næste år, eller der var en særlig fin ting, som I har lavet. Så derfor så bliver I måske mødt med noget julepynt, og så tænker vi, at I selv ordner det og får styr over det. Ja, er der flere ting, Peter, vi skal huske at sige? Ikke andet, vi glæder os rigtig meget til på mandag. Simpelthen. Er det ikke bare sådan? Jo. Det synes jeg, vi skal have en sang på, Peter. Det skal vi. Ikke? En glædessang. Hvad skal vi synge, Maja? Vi skal synge Joanna. Joanna, ja. Men det er en Gammel traver. Den Det kan er vi det. lide. Børnene øver sig ihærdigt på klaver, og jeg kan læse inde på nogle af kommentarerne til de her tutorials, jeg har lagt ud, at der er også nogle forældre, der er begyndt at øve sig. Ja, det er ret hyggeligt. Har vi jeg skulle lige til at sige, har vi et forældreband coming up? Eller? Måske. Ja. Hvem ved? Så Er kan vi du jo med, drømme om de tider, hvor at der sad 350 børn her Ja. og scrollede med fredag morgen, men det gør de Vi forhåbentlig kan snart. jo på Teams der, ikke? Altså, det kan man jo godt gøre. Det kan man. Er I klar? Tag mig med til dit drømmeland, der hvor man kan drømme, og tag mig med ud i verdens larm, der hvor man kan larme. Tag mig med til Joanna, tag mig med, tag mig med, tag mig med. Hvis det er der, hvor man ikke bare skal passe sig selv. Tag mig ud til det store hav, der hvor man kan svømme, og tag mig op i den tynde luft, der hvor man kan svæve. Tag mig med til Joanna, tag mig med, tag mig med, tag mig med.
passe sig selv. Foran. Tusind tak. Det er så lidt. Tak mig. Hvor er det godt. Rigtig godt. Skal vi ikke bare sige god weekend, Peter? Er du med på den også? Det er god weekend. Ses på mandag. Og vi ses på mandag. Vi I hvert glæder fald os nogle til af at os. se jer. God weekend.